Wars. Ja, yeah, no shit. Er der også sådan noget, hvor ens elementer skal reloade? Nej. Hey, der er en bog deroppe. LOL! Det er rigtigt, det har jeg slet ikke set. Hvordan kommer vi derop? Det ved jeg ikke, om vi kan. Se vand! Jeg kan lige tænke på, at man ikke kan svømme.